Hej, jeg hedder Lene. Jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med et fint lille rejsestrygejern. Det er et Olisio strygejern. Og i og med, at jeg har fået sådan et lille vaks et at tage med, så har jeg også brug for at få en lille strygemåtte. Sådan en lille arbejdsflade, jeg kan have tæt på symaskinen, så ikke jeg skal bæne op til eller hen til strygebrættet. Så jeg skal sy en strygemåtte, og det vigtigste i den, det er at få noget, der er varmeresistent. Og det er det her fliseline termolam. Det er altså et materiale, som skyer varmen, eller modsat holder på varmen. Og her har jeg lagt det i tre lag, så jeg ligesom får sådan også en lidt bounced flade. Og så vælger jeg at sige, at størrelsen på det skal være et af fire ark. Så jeg placerer lige mit A4-ark her på fladen. Og så for lige at få lidt kant og tegne efter, så lægger jeg lige min lineal langs med papiret. Så tegner jeg lige op rundt om A4-arket her. Og det er simpelthen for, at jeg kan sy alle tre lag sammen. Så syr jeg efter min streg. Og det jeg tegner med her, det er min Clover kridthjuls pen. Den er nem, fordi hjulet bare lige løber her hen over vattet. Så noget termolam, det kan godt være sådan lidt blødt og tegne på, så her ligger kridtet så bare lige ovenpå. Så har jeg her firkanten, jeg skal sy efter. Jeg sætter lige min clips på, så jeg har styr på lagene her. Så ikke de skubber sig fra hinanden. Der mangler en clips. Den var her. Sådan her. Så skal jeg sy rundt i min streg her. Og jeg har en almindelig polyestertråd i. Jeg har sat min stænglængde op på 3,5, fordi vi har nogle lag, vi skal igennem, så maskinen skal ligesom have en chance for at komme ordentligt fremad i hver stæng. Og så starter jeg her midt på en lang side. Der er ingen grund til at starte i et hjørne. Og har du en maskine, hvor du har nål nede i fik, så er det en god idé at aktivere den. Og så kører jeg simpelthen nu rundt i den firkant her. Og det er simpelthen for at få alle tre lag til at hænge sammen, inden vi skal have stof omkring. Sådan her, så stopper jeg med nålen ned og vender. Og så kører jeg hele vejen rundt i firkanten. Så kommer jeg ned til det sidste hjørne. Og så kommer jeg hen til, hvor jeg har startet. Der laver jeg bare lige et lille overlap, så jeg kører lige et par centimeter hen over. Bum. Og klipper. Nu kan vi tage klipsene af. Så har jeg nu et helt regulært stykke her med tre lag, der er syet sammen. Og det ligger fuldstændig jævn og glat. De har ikke forskudt sig fra hinanden. Haps. Så klipper jeg de to af lagene helt ind til min søm. Jeg bruger min applikationssaks, så jeg lægger den ned på bunden her. Og så fører jeg simpelthen helt tæt på stikningen. Men altså kun de to af lagene. Det sidste lag bliver liggende her. Og det går snildt med applikationssaksen, fordi jeg bare kan stole på, at jeg ikke klipper i det nederste lag. Så er jeg ved at være rundt på den sidste side. Sådan der. Nu skal jeg så have bunden skåret til. Og jeg har brug for lige at have en centimeter sømmerum. Så jeg lægger lige min strygelineal på, så jeg har en centimeter ud over kanten. Den flugter hernede langs med sømmen.
Og det gør vi lige hele vejen rundt. Simpelthen finder jeg stregen her. Jeg kan se min syning hernede igennem de små glas her, der er i linealen, eller i glashuller. Og her har jeg vist kun lige til. Den er faktisk en centimeter herude. Så klipper jeg rundt nu i min streg. Sådan der. Så nu har vi et regulært stykke. Og så skal jeg placere mit stof. Her har jeg valgt et bomuldsstof. Det her er smukke William Morris print, men det er jo bare for en smagssag, hvad man gerne vil have på. Så lægger jeg stoffet ret mod ret, så det dækker pladen her. Jeg har fint hele vejen rundt her. Og så sætter jeg lige nogle nåle i for at holde styr på de fem lag nu. Og så skal jeg sy hele vejen rundt. Men jeg skal sørge for at lave et hul. Jeg er sikker på, at vi har lavet nogle folder her, men det har vi ikke. Så jeg skal have et hul, jeg kan vende igennem. Så jeg laver lige en markering her. Og her. Så jeg får et godt stort hul at vende igennem. Så er jeg klar til, at jeg skal sy rundt igennem alle lag. Men jeg syr nu lige neden for der, hvor jeg har klippet de to lag af. Så jeg kun syr i et lag termolam og to lag stof. Og jeg starter her ved min streg, som jeg har markeret for åbningen. Og så syr jeg rundt med nålen nede i alle hjørner. Og lige her i starten er det vigtigt, at jeg får hæftet godt. Sådan her. Så jeg følger simpelthen min afklipningskant. Vender med nålen nede og kører hele vejen rundt. Så kommer jeg hen mod stregen, hvor jeg skal stoppe. Så jeg har lige fingeren på tilbagesyningsknappen. Sådan der. Godt hæft. Så er der syet hele vejen rundt på nær her i åbningen. Og det ser sådan her ud nu fra bagsiden. Og nu klipper jeg mit tømmerrum ned. Den får lige lov at have et par millimeter mere end vattet. For igen, så trapper man ligesom overgangene ud. Og her i hjørnerne, der klipper jeg vattet væk helt ind til, så det ikke fylder, når vi skal vende hjørnerne af med så meget som muligt her. Så sådan kører jeg det ned på alle sider. Så er sømmene klippet ned, og hjørnerne klippet af, og så skal jeg lige flække sømmene, så jeg deler her bomuldstoffet. Og nu har jeg lige lagt en rest af mit termolam under her, så jeg ikke stryger ned på bordet, fordi min strygemåtte er jo ikke helt klar endnu. Og så stryger jeg simpelthen her hen efter. Jeg har lige sådan en lille fingerbeskytter på her, så jeg kan tillade mig at gå helt tæt på mine fingre. Og sådan får jeg alle fire sider presset ned. Shup. Og det er altså utroligt dejligt at stå og arbejde med sådan et lille fix strygejern
frem for nogle gange et stort, klodset et. Her kom jeg hen over åbningen her. Den har vi her. Men nu er den fin, skarp, presset, så den bliver nem at sy sammen til sidst. De her små dutter, jeg har på fingrene, de er også sådan gode til at strække stoffet ud, fordi der er sådan lidt modtag på, hvad hedder sådan noget. De griber fat i stoffet. Jeg vil se, hvordan jeg får nogle fuldstændig fine og glatte sømme her. I har måske også bemærket, at der er lys i. Nu har vi jo godt lys på her, hvor vi filmer, men her kommer simpelthen lys ud af strygejernet ned på det fokuspunkt, hvor vi skal se, hvad vi laver. Sådan der. Lige heroppe i åbningen, der stryger jeg lige sømmerummet fra den anden side. Altså her, hvor vi skal sy den sammen, der presser jeg den også lige ned her. Sådan der. Så det gør det nemmere at få sømmen syet sammen til sidst. Sådan der. Så skal vi have det vendt rundt, og for lige at hjælpe det lidt i hjørnerne. Jeg bruger jo det her pincetgreb, men så folder jeg lige stoffet. Gør det ligesom klart her, inden at jeg går ind og tager fat. Og vender rundt. Hvor det er klart, det er lidt tykt, fordi vi har de her lag i, men vi har gjort meget for at have så få lag i hjørnerne. Folde og folde. På alle fire hjørner. Og derfor var det jo godt, vi fik hæftet godt heroppe i starten af vores søm, for der er virkelig pres på nu, når vi vender rundt. Og lige et hjørne mere hernede. Folde ind og folde ind. Sådan her. Og så krænger vi det hele rundt. Og så har jeg mine kantudstopper her, jeg lige føjer ind, så jeg lige kan få de her hjørner skubbet nogenlunde godt ud. Der er lidt rundbuefasong, fordi der er vat i her. Men kantudstopperen, den er god til at få sømmerummene presset godt ud til hver side. Sådan der. Så er vi ved at have en god, stabil måtte. Så skal vi have syet den rundt i kanten her. Jeg er klar til at sy en tur hele vejen rundt. Og jeg starter med at få lukket min åbning her. Så jeg kører lige sådan et par millimeter ind. Og igen, tænk på at have en god stingelængde heroppe på 3,5 for ligesom at komme frem i bussen. Og så folder vi lige sømmerummet ind. Her skal de jo lige mødes, her hvor åbningen er. Sådan, og så er det simpelthen bare rundt i alle fire verdenshjørner. Og hvis det er svært her i hjørnerne for din maskine at komme i gang, fordi man er helt yderligt,
Så husk, Vibbe Dip er jo en god ven at ligge bagved. Så kommer vi fint fra start med det samme. Så er vi ved at være rundt. Og her, når jeg slutter af, så bruger jeg min hæftefunktion. Her vil jeg ikke bruge tilbagesynsknappen, så vil jeg bare have et pænt lille hæft. Og et lille fint punkthæft. Sådan der. Så skal vi hen og teste. Så er strygemåtten klar. Fin og formfast, holder godt i strukturen her, og jeg har sådan et godt bounce, så jeg når jeg nu på mine fremtidige projekter, så er jeg klar med strygerne lige ved siden af symaskinen. Og så må jeg tage løbeturen på et andet tidspunkt på dagen. Så rigtig god fornøjelse med at få lavet en fin lille strygemåtte.